En af de første gæster her på foråret 2017 er Aalborg City-chef Flemming Tingbak. Og Flemming, I har et stort arrangement til sommer. Skal være med til at samle 20.000 deltagere til DGI-stævne. Giver det nogle udfordringer? Det giver nogle positive udfordringer, det må jeg sige. Jeg er simpelthen så lykkelig for, at DGI's landstævne det kommer til Aalborg. Jeg skal være helt ærlig at sige, da jeg hørte første gang, at det kom, så tænkte jeg, jamen det bliver hyggeligt. Det er sådan noget med lidt gymnastikopvisning og lidt hulehopring og sådan noget. Men i løbet af et par møder på Aalborg Kommune, kunne jeg jo godt fornemme det her. Det var ikke et spørgsmål om ganske få gymnastikopvisninger. Og nu er status, det er 28.500 tilmeldte deltagere. Det bliver op imod 70.000 gæster hver eneste dag i byen. Så jeg må sige, da det gik op for os, hvor stort det her var, jamen jeg er ved at sige, at vi gik med det samme i action og kaldte vores medlemmer sammen og sagde, at der er altså 4 dage her til sommer, der skal vi gå all in. Så vi har gjort noget i vores verden meget næsten epokegørende, og det er at holde åbent til 21 alle dage under Aalborgs DGI's landstævne. Og det betyder jo altså, at de mange gæster, de kommer til en by, der virkelig er åben og levende, også om aftenen. Så det bliver helt fantastisk. Men der er også noget med, at I mangler hænder, eller kan bruge nogle flere, eller hvad? Jamen, man ved jo, at der kommer som sagt de her 28.500 tilmeldte. Og man ved jo, at de skal spise herude i Aalborg Kongres og Kulturcenter ved siden af i Kildeparken. Men indtil dato er der kun 5.000, der har tilmeldt sig den spisen. Det vil sige, at de resterende 23.500, de vil gerne spise inde på byens caféer og byens restauranter. Så jeg tror, man derinde i hvert fald skal være klar til at have hjælpende hænder klar og sørge for at få så mange hjælpere ombord. Så jeg er ved at næsten at give en opfordring til unge mennesker om at søge et feriejob inde i byens restauranter op til DGI's landstævne. Og i bred forstand er det vel noget, der gør dig glad, både som citychef og se publikum vrimle til DGI-stævnet, satte 28.000. Og så vrimler de også til her ved foråret 2017. Du er bare gæst i dag. Ja, det er jeg. Og jeg vil godt lige runde af med DGI's landstævnet og sige, at det gør mig afsindig glad, fordi den fysiske detailhandel, altså det at gå ind i en butik, jamen vi ved jo alle sammen godt, den er lidt under pres. Internettet er der og alle mulige andre farlige ting. Men sådan et arrangement, det trækker rigtig mange kunder til byen. De skal ind og opleve det her. Og så går de ind og shopper lidt, når de er her. De sætter sig på en restaurant og en café og går måske ud og oplever byens detailhandel. Så det er guld for os, og vi er meget, meget glade for, at stævnet kommer. Og ja, et arrangement som det her med forårsmessen, jeg kan ikke huske, hvor mange år den er foregået, om det var 32 år, Trille sagde til sin velkomst her. Ja, han i hvert fald været med. Ja, han i hvert fald været med, og måske var det ham, der opfandt den, det kan jeg aldrig huske. Men underordnet, det er fantastisk for os. Masser af gæster kommer her på forårsmessen over de næste 3 dage. Vi har søndagsåbent, det vil sige, at butikkerne har åbent både i dag og fredag naturligvis, i morgen lørdag og hele søndagen også, hvor i øvrigt vi udleverer overrækker årets facadepris nede ved Sinderup på Nytorv på søndag. Og jamen, betyder det noget, at der kommer cirkusrevy, og der kommer fiskerimesse, og der kommer forårsmesse, også for Aalborg City-foreningen? Ja, det gør det. Det gør det, fordi jeg har den filosofi, at shopping og kultur skal gå hånd i hånd ind i Aalborg Midtby. Det er meget vigtigt for mig, at man som kunde, udover at få bukserne med hjem, man havde tænkt sig, at ville købe, og cremen inden for Matas, eller måske Ole Henriksens creme, som jo også er til stede i dag. Det er vigtigt, at man udover de ting, man går efter, også får en aha-oplevelse. Måske en gymnastikopvisning, apropos måske et arrangement med noget musik, måske et street food arrangement. I det hele taget det, at man har de her mange arrangementer, som også mange gange foregår bynært, jamen det gør altså, at når kunden kører hjem og har været inde i Aalborg og shoppe, jamen så er konklusionen, tror jeg, i bilen, det var faktisk en rigtig god oplevelse. Det er ikke sidste gang, og det håber vi ikke, det bliver. Lad mig tænke, Mark. Held og lykke med forårs- og sommerens arrangementer. Tak skal du have. I lige måde, tak.